Alle sammen og velkommen til den her video. Wow! Og i dag har vi Lukas med. Min nabo. Jeg har lige en ting, jeg vil sige hurtigt. Ja. Du skal like til hans kanal, og subscribe og abonnere. Ja. Lad os så komme i gang. Vi overgår ikke de der grimme kommentarer. Nej. Så I skal altså lære det her. Måske lære det. Måske kan I lære at lave baglænger, men det kan I lære i næste video. Jeg håber, I liker, men det betyder faktisk ret meget. Jeg har ikke lavet så mange videoer, men gå ind på Oliver Møller. Min kanal allerøverst, eller vil det så et billede af det her Anars. Ja. Og ja. Ja. Så videre. Jo, det var det sidste. Ja, og så kommer det her. Kommer det her? Nej, jo. Det er det første. Vi er nået til første trin. Det første trin. Det er det her. Der må helst ikke. I må ikke gøre sådan. Skal I gøre det sådan her? Yep. Når vi til det her. Du lavede det forkert, mand. Det skal man så ikke gøre, det der. Han gør det ikke helt. Ja, så skal man op, og så skal man op. Og der må man ikke gøre sådan her. Nej, fordi så kommer man ikke op igen. Man kommer til skade af det. Ja, og se. Ja, lad være med det. Det er dumt. Nå, men så skal jeg her. Det er fint nok, hvis I ikke lander. Det er godt, hvis I ikke lander, men det er fint nok, hvis I ikke gør det. Og så kan I bare snurre rundt. Ja. Se. Så I gør det der, og så kan I bare snurre rundt. Ligesom han kan lige nu. Men det er ikke også det. Han kan også snurre rigtig rundt. Lige ud. Så det er kun knæ til gang. Hvis I var bange, så øver jeg mig. Gå ind på kanalen Oliver Møller. Finder I den her video. Længe beskrivelsen. Og så hvis I ikke tør at gøre det uden at få knæ sådan her. Og så laver sådan noget. Så når okay, så skal I bare øve jer på at gøre det sådan. Hold op og lad dem forholde mig. Ja. Hvis I tør. Og hvis I ikke tør, så det her I skal. Ja. Okay, min tur til at salge. Lidt lidt nok. Blærerøv. Forsvår. Den er i gang. Nu. Okay, han kan næsten ikke. Nej, men jeg gør det nu. Ja. Den må. Han kommer her. And he land. Nej. Fuck. Her. Kom med. Kom til den, mand. Nej. Hvad skal du? Nå, der er reklame. Og, Nå, men kan du lige lære, hvor man laver baglænger? ja, det gør vi næste video, men nu viser jeg, hvordan det vil se ud med en baglæng. Han kan ikke lande helt. Jeg kan lande så nær, hvor jeg gør det her. Ja. Så, ja. Han er lige mod kameraet. Du skal like og der kommer til at subscribe. Yep. Og så kommer der en til hop på trampolin video. Vi ses alle folk. Hej hej.